Okay, det der sker nu, det er, at vi har bevæget os ind på Rasmine og Sofie Wistis værelse. Vi har sat os om på deres skab. Og nu venter vi spændt på, at de kommer ind, så vil vi skræmme dem. Andreas Jensen her. Så er det så gået 4 timer, der er ikke kommet nogen endnu. Så det vi venter spændt. Vi står så herude på torvet, og jeg har iført mig en plastikpose og en maske, så nu skal vi til at skræmme. Fucking hårdt, det her. Ja, vi er i gang med forberedelserne. Det bliver ulækkert. Det bliver mega fedt. Så, ikke med det. Så har vi en nikker hængende til vores dødsscene. Det bliver voldgodt. Sabine, hjælp! Hjælp! Sabine, hjælp! Han drømmer bare. Vi er i gang med de store forberedelser til surprise med pigerne. Så på lidt scary face, jo. Afløb. Jeg ser ikke fucking klar ud. Spøj! Jeg vil gå op med det. Fuck, den er tudet. Det er løgn. Mission failed. Mission failed. Mission failed. Mission failed. Kom ned. Du gør det der. Ej, lad være. Come on!
Snart, vi går aldrig ud igen. Nej, du er ikke klam mere. Nej, hvor er I klam. Nej, lad være. Hvor er I klam. Nej, hvor er I klam. Ej, hvor er det kedeligt. Ej, lad være. Vi har lige set gyser, hvor er det fedt! Hvor er det fedt, mad! Vi har lige set gyser, hvor er det fedt! Hvor er det fedt, mad! Hvor er det fedt! Nikker! Kom her, Nikker! Godt lavet! Det gjorde det! Okay, godt.